I dag har vi med os en repræsentant fra Island. Skir. Og en repræsentant fra Sverige. Mamma mia, mamma mia. Cæsur, du er jo fra Island, og nu sagde jeg sikkert slet ikke dit navn helt rigtigt. Hvordan er det, man siger det? Man siger egentlig Sæþór. Prøv lige det derhjemme, Ja. hva'? Og så har vi dig, Gustav. Ja. Du er også en fuldblod svensker, som man siger. Ja, nej. Så, Ja, halv svensker, halv finbo. Så for at oversætte, så er Gustav, han er fuldblods svensker. ja. Det er dejligt at have dig her. Og ja, så du hedder nok heller ikke bare Gustav. Hvordan siger man det på rigtig svensk? Gustav. Det var skørt, det ville jeg alligevel ikke have tænkt. Nej. Men vi har jo lavet en lille quiz. Det har vi. Fordi det er jo ikke nok bare at kende sit eget dejlige skandinaviske land, selvom det også Det er godt. vigtigt. Det er vigtigt. Ja. Men man skal jo også kende lidt til de andre, så vi skal simpelthen quizze jer i hinandens hjemland. Så Søren, her kommer det første spørgsmål om Island. Og det er, hvilken slags garn bruges traditionelt til den islandske sweater? Og der leder vi altså efter det islandske navn på det her garn. Hvad er det nu, det er? Helvete. Kruk. Det var Flot et lyder det. kompetent gæt. Det var det. Og så går vi over til islandseksperten. Er det rigtigt? Det tror jeg ikke. Jeg er ikke helt sikker selv. Altså, vil du bare gætte være kinder? Gør det? Det er lidt pinligt, hva'? Det er det. Det er ikke helt rigtigt. Det er det godt nok ikke. Det må jeg sige. Det var ikke så godt. Nej. Det hedder jo, altså jeg kan ikke love for udtalen, men det hedder Lopi. Så Så det betyder, at du har mistet et point. ja. Der er en i minus. En i minus. Og mistet et point i anseelse blandt Ja. dine islandske brødre og søstre. Ja, men så går vi da over til et spørgsmål om Sverige til dig. Ja. Og det er selvfølgelig, hvad hed de 4 medlemmer af ABBA? Glæden herovre fra en ægte svensker, var. Jeg må desværre indrømme, at jeg ikke kender en af dem. Så. Nå. Ja, det må være. Men så er det jo godt, at vi har en ekspert med i dag. Ja, hvad er det, de hedder, Gustav? Lad os få dem på bordet. Skal det være det fulde navn? Altså, vi kan også godt nøjes med fornavnet, hvis du kan det, men Jeg er ret sikker på, at den ene hedder Bjørn, ja, Det er rigtigt. det er fuldstændig rigtigt. Anna og Peter. Det er altså ikke helt rigtigt. Der er ikke nogen, der hedder Peter. Og heller ikke nogen, der hedder Anna, faktisk. Så Men Bjørn var rigtig. Men Bjørn var det er rigtig. rigtigt. Men det er altså ikke nok Nej. til at vinde. Så du er også i minus med en. Ja. Det er lige dårligt. Og hvad er så din yndlings ABBA-sang? Ja, jeg tror det er Mamma Mia. Ja, det er også en klassiker. Ja. Vi går direkte videre til det næste spørgsmål. Vi skal høre herovre, Gustav. Hvad er det islandske nationaldyr, det hedder? Eller hvad er det? Hvad Det er behøver det? ikke være fornavn. Nej, det er okay. Det er Bare arten. Helvede har jeg dyr. Ja. Så tror jeg, det er en dværghest. Islandsk hest. Det Ui. er fandme racistisk. Ja, det er lidt... Det ved jeg ikke. Det må vi nok blive nødt til at klippe ud. Så er det godt. Sætor. Hvad er det der? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Nationaldyr er ikke det mest interessante, må jeg sige, men Nå, hvis jeg skulle det gætte, er sjovt, du ikke synes det. ja, det er en okse. Det er overhovedet ikke en Nej, okse, Det er det faktisk overhovedet ikke. Bjerggeder. Det er faktisk en jagtfalk. Så That's pretty cool. Det er ikke det. Der mistede du et point til, kan man sige. Ja, det gjorde jeg vel. Nå, men vi må jo prøve at spørge dig om noget om Sverige så. ja, det må vi jo. Og det er selvfølgelig relateret til IKEA. Jo! Og spørgsmålet er, hvornår åbnede den første IKEA?
Og Det er jo en stor dag. Det er det. Sverige. Det er vel på en måde en nationaldag, kan man ikke sige det? Jeg synes, det lyder som 1968. Nej, det er jo ikke helt rigtigt, vel, Gustav? Nej, det er det ikke. Nej. Ja, her öppnade sina dörrar för första gången. Det är 1992. Ej, der må vi faktisk sige, at Seto han var faktisk tættere på. Det var jo allerede i 1958. Ja. Ja, der har du vist ikke lige været helt vågen. Fan! Ja. Så jeg kan jo næsten regne ud, at du ikke fejrer åbningsdagen Ja. i dit hjem. Ja, min far han er modernistisk svensker, så ja. Okay. Ja. Ja, men vi skal da lige have et lille sidste spørgsmål til jer hver. Og lad os komme lidt i julestemning, synes jeg. Jeg har fundet nogle dejlige julesange. Det er noget, I kan lide. Certainly birthday. Og jamen, vi starter med, at du skal høre den her dejlige islandske julesang. Ja. Så her kommer den. Genkendelse. Det kan allerede ses. Det er lidt rocket, det her. Ja. Hvad er det, du er for en? Ja, ett stort hit tillbaka i 1995, tror jag nog. Ja, årstal. Det är Kruskorker. Det er tæt på, Det er... men så alligevel overhovedet ikke. Ja, Setor. men flot lyd det. Hvad er det der for en? Det er et utroligt godt spørgsmål. Altså, det er ikke den mest populære julesang, det kan jeg da kritisere jer for. Om vi tager altså heller ikke... Vi bare prøver lige jo også populære. at være lidt med på beatet, jo. Ja. Tage nogle lidt mere moderne tolkninger. Det gør jeg åbenbart. Men jeg må sige, at jeg ikke ved det. Ved du, kan du også, hvad den handler om? Jeg hørte meget lidt. Du kan med andre ord ikke noget som helst. Men du får en chance her for at høre en svensk julesang. Og gæt, hvad den hedder. Vi komma från pepparkakeland och vägen vi vandrar tillsammans hand i hand. Så bruna vi är och alla tre går inte till ögon och hattarna på sned. Ja. Ja, hvad er det der for Hvad er det en? for en sang? Jeg har ikke hørt den før, må jeg indrømme. Nej, okay. Men jeg synes, den lyder som en, der godt kunne hedde Vandre hånd i hånd, eller noget. Altså, det er godt hørt i hvert fald. Det er en del af teksten, men det er jo ikke det, den hedder. Men Gustav, du kan vel så også sige os, hvad det er for en sang? Ja. En gammal klassiker. Ja. Ja, For gammel til dig. för gammal till mig. Måske. Den heter... Till sommaren vi går. Hvad sagde du? Till sommaren vi går. Det er jo en julesang. Ja, men de sang att vi gick till sommaren. Okay. Det kan godt være. Det er... Den hedder Tre pepparkaksgubbar. Og bare den. Ja, det var den. Det var den, Gustav. Ja. Det var vi jo Så. komplet forfærdelige til. Det var faktisk Det var rimelig frygteligt. faktisk så forfærdeligt, at vi vel egentlig ikke engang har en vinder. Nej, Nej. I er begge kæmpe Ikke tabere. Ikke Jeg spørgsmål. tror, det står minus 3. Uha. Hvornår startede Kalmarunionen? Så hvem af jer kommer tættest på at gætte, hvornår Kalmarunionen startede? Eller ikke gætte. Altså, det er jo
Vi regner med, at de ved det. Vi ved alt om Kalmarunionen, og vi savner dem. Det gør vi. Det var tider, det var det. Det er tider, og vi er sikre på, at de begge to også savner at blive undertrykt i Danmark. Og det er derfor, at de bor her. Ja, det er det jo. Men jeg gætter på år 1142. Okay. Jamen, jeg gætter på 1207. Oversat til jeres sprog, så er det 1207. Okay. Ja, der kan vi simpelthen afsløre, at det var Sator, der vandt! Yes! Og ned med hænderne. Det klinger længe. Ja! Simpelthen det her skønne billede. Og det er endda klistermærke. Er det endda et klistermærke? Ej, det er jo utroligt. Ja. Wow. Sikke nogle interessante gaver, der Ja. kan findes i den søg. Hvad vil man sige, hvis man blev utrolig begejstret på islandsk? Færdig hatten og at aldrig magten med. Wow. Kan du lige oversætte det for os? Det her, det er helt utroligt. Wow.